godt. Og i timerne snakker han sådan lidt. Det er så ikke så godt. Men han klarer sig jo rigtig godt. Det er jo da godt. Du er rigtig god til at plusse og gange, men minus, det har du lidt svært med. Ja, så det må jeg gerne lære ham. Det må jeg gerne hjælpe ham lidt med derhjemme. Vi øver det også rigtig tit. Ja, det ved vi også godt. Vi øver det rigtig tit derhjemme. Er det ikke rigtigt, Emil? Jo. Han, vi synes, han er blevet lidt bedre, men ja, det går ikke så hurtigt. Nej, det må man sige. Så du er rigtig god i dansk også. Og det er vi så rigtig glade for, men du har lidt problemer med den læsning, så jeg vil sige, om du skal få en læsekursus. Jeg læser. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Men det var det eneste i dag. Ja. Det var da godt, at få at vide, at du var god til mange ting, men også var ikke så god til mange ting. Men vi øver det kan lige smutte? Vi skal lige have den næste ind. Ja. Kom så, sis. Skal jeg komme ind nu? Ja, kom så, sis. Det er dig nu. Kom så, så ryger jeg op. Hey, nu skal du altså lige vågne op. Din barn søs er faktisk til skolehjælpssamtale. Du skal ikke. Du skal. Lad være med at være politibetjent her i skolen. Og at du skal også lade være med at drille de andre. Og i matematik og dansk og de andre flag, undsæt du ved kun svin, der laver du ikke dine opgaver. Det er ikke ret godt, søs. Det skal du da være med. Og så hvis I lige ser på en stans-test her, så ser den sådan her. Nej. Søs. God snak. Og søs, da. Søs. Kom så, Knight. Boom. Kæft, du lækker. Det går rigtig, rigtig godt i skolen. Der er ikke noget negativt, så jeg har ikke mere at sige. Har du noget? Nej. Og så siger vi tak for i dag. Der er jeg skrevet. Så i dag, er du okay? Ja. Ja, søs. Ja, søs, undskyld. Det er fordi, jeg har så mange børn, jeg kan lave en rundt. Ja. Søs, er du okay? Nej. Nej, det er min skole. Det er jo ikke skrevet. Nej. Nej, så er du lige pludselig glad igen. Hey, kom.